Det bløde er det hårde i ledelse. Og hvad mener vi med det i Innomentor? Jo, det vi mener, det er, at traditionelt så har ledelsen opfattet det at have en klar strategi, klare processer, systemer, der underbygger og forretningsmodeller som det altafgørende fundament for succes. Og i virkeligheden har vi fundet ud af, at det forholder sig faktisk lige omvendt. Det er det bløde, der er det hårde. Det er de bløde værdier. Det er evnen til for ledelsen at kunne kommunikere med medarbejderne, involvere dem i strategien. Det er evnen til at formidle det brede samarbejde omkring implementeringen af virksomhedsstrategier på alle niveauer i hele virksomheden. Det er det, der i virkeligheden i sidste ende skaber succesen. Det er også det, der skaber de rigtige strategier. Det er det, der skaber de rigtige forretningsmodeller og de bedste processer. Derfor siger vi med stor bevisning og med al vores erfaring, det er det bløde, der er det hårde i ledelse, og det kan vi hjælpe jer med at blive bedre til.